Hej, velkommen til Fialas video, som bare er en inspiration herfra. Tiden lige her og nu i maj måned og frem og hen til næste nye måne, som ligger i tvillingens tegn, som er et lufttegn. Og det er selvfølgelig her i 2024, det foregår. Lige for at vi er sikre på, at vi er det rette sted. Det der er nu, herfra hvor vi står og videoen kommer på, hen til næste nymåne, det er fristelse. Kortet fristelse. Og det afspejler, at du skal begynde at tage bidder, du skal begynde at tage alle mulige ting til dig og trække ud, blive inspireret, handel på det, du møder, handel på det, du behøver at købe, handel på at være på nogle sociale medier, eller hvad det kan være for dig, for at lede, eller være åben og være søgende. Det kan være, at du leder efter en bolig. Det kan være, at du leder efter en mand, en kvinde, dame, kæreste. Det kan være, at du leder efter at komme hjem i dig selv. Eller nogle nye udfordringer, eller nogle nye lærdomme. Det kan være alt mellem hende og jord. Alt som stort og småt har sin ret. Så derfor er det vigtigt, at du netop lige nu, når du hører den her video, går ind og virkelig lader dig friste. Lad dig inspirere. Føl, mærk grønne farver ind i hjertechakret, ind i naturens dejlige grønne farve, fordi den favner dig, den giver dig kærlighed også, og der er sådan, for at komme videre herfra, kræver det styrke, det kræver tilliden stadig, og det er også et spørgsmål om at være både kreativ, men også lade noget ske, lade noget vokse, lade noget gro ind i dig selv, ude i verden, uden at vide, hvordan det gror, eller hvordan det gør sig af fremadrettet. Fordi vi får stadig ikke alt at vide i forhold til det vi skal opnå, og hvordan vi opnår det, kontra skyggerne stadig væk. Så, men lad dig friste, lad dig være intuitiv åben her hen til næste nye måned, den 6. Og ildens budbringer er her nemlig også, og hun ser sådan her ud. Og ildtegnet, det er jo det, der handler om rejsen. Den rejse, den mission, det vi er taget til jorden for at mærke, lære, føle. Hun er gul, følelsesregisteret. Der er masser af gul farve. Der er noget lidt stadig på roden hernede i den rødlige bordeauxfarve. Så der skal føles efter her. Der skal virkelig arbejdes. Jeg får sådan lidt nogle engle, der sådan ligesom vi insisterer på, at I gør jeres arbejde op fra, siger de. De siger det op fra ned til os, at du skal være åben for at mærke dig selv. Du skal være åben til at tage dine tiltag. Du skal være åben for at gå til højre, når du mærker det. Og du siger, tænker, okay, hvorfor skal jeg dog det? Gå, når det føles rigtigt, når der er balance, når der er motivation bag, når der er de gode energier bag. Selvfølgelig skal I altid mærke efter. Der er også både noget blå og noget grøn farve i det her kort, så der er både fokus på også manifestationer og valgene, og de valg, de skal stå i fuld kærlighed til din rejse herfra. Til din sjæls rejse, til din krop, sind og sjæl i det hele taget. Også bare, at du bygger på dig selv, at du husker dig selv, at du føder dig selv med det rigtige, og også går væk og trækker dig, og lad være med at være i steder, eller med mennesker, eller andet, når det ikke er i
en god position for dig og din rejse, eller din energi, eller din balance, etc. Fordi der er noget med, jeg har sådan noget kærlighedsenergi ind over det her kort her. Kærligheden til sig selv skaber kærlighed til andre. Det skaber relationer, det skaber tiltrækning. Og om det er kærlighed i familiekonstellationer, som allerede er eller har været, eller det er nogle nye mennesker og sjæle, du møder, eller det er i forhold til altså et kærlighedsforhold, eller den kærlighed, der allerede er her, så er der også inspiration nu til med ildtegnets energi, at nu skal rejsen måske planlægges, eller man skal tage initiativ, og man skal begynde at sætte nogle punkter for, hvordan kommer jeg videre, hvordan kommer du hjem, hvordan kommer du ind i alt det, der er din sandhed også. Sandheden har vi stadigvæk også med for jer ind her. Så det er det sande liv i fuld kærlighed, der stadig bliver råbt på oppefra. Vi har ikke, der er mange, der ikke har kunnet, der er mange, der ikke har måttet, der er mange, der ikke har fokuseret endnu nok til at kunne manifestere det her nye kærlighedsparadis på jorden, som kan være de to kodeord til netop, hvad jorden og dit liv kan fremadrettet og resten af det her liv. Så kigger vi lige på de næste kort. Der har vi luft 7. Og det er jo selvfølgelig lufttegnenes kort her. Og de står jo oftest for skygger, men også sådan lige til en energi at være i det, der er. Her er der en engel, der sidder her og er og føler sig måske forstået og føler sig måske tryg ved, at der er nogle gæster omkring hende, etc. Og så har jeg lige en fin tusur, kan I høre det? Der sidder jeg og har sat sig lige op over mig i træ her og snakker med. Så man måske siger den noget godt. Den siger, jeg skal lige have kigget på ham eller hende. Åh, det er en hammer. For jeg får noget med solsorten, sort selvfølgelig, og skyggekortet her, det står jo også for både for, som jeg sagde, skygger og mørket også især. Så der er noget med at komme ind, eller du bør træde ind i følelserne og mærke, hvordan du manifesterer, hvordan du får det hele til at køre, hvordan du får, hvordan du fragt ud måske også til at få hjælp for andre og andet, der kan føre dig videre, der kan køre dig, og lige få skabt den her helhed af en familie, eller helhed af et job, helheden af dit liv. Vi har også kejseren her til sidst her med løven. Og det er jo ildtegnenes kort. Og ildtegnene, det er jo også om, at vi skal så dybt ind nu. Og mærke, vi skal så dybt ind for at ned i os selv, for at kunne manifestere de her og vejen, de her veje, de store muligheder, fordi det er de store ting. Det er de store ting. Der kommer lige nu ind på den her, nu, mens jeg sidder og optager. Men og der er noget med i at sætte dig i front, der er noget med at ej i din værdi, og blive ved med at ej din værdi, og blive ved med at holde fast i at mærke efter, hvad det er, der er rigtigt for dig, og ikke mindst, hvad det er for noget, et smukt liv, du gerne vil have til at åbne, og til at blive
dit liv, som du har valgt, som du kan være i, som du kan udleve i via og fremadrettet her på jorden, men også et liv, der simpelthen kan give mening, men også manifestere de drømme, de mål, de lyster, det du har følt for og stadig føler for, at det kan ske, at det kan blive det højeste og bedste for dig. For det kompromis her går vi ikke på længere her med ildtegnet. Vi kan ikke, vi må og kan ikke, fordi vores krop kan ikke ligge nede på det energiniveau længere. Den skal blive ved med at flytte sig opad og videre op mod en femte dimension, fordi ellers så vil du gå hen og komme til at slås med livet igen, og især din krop, sind og sjæl, og det tiltrækker ikke noget positivt. Så vær åben for at manifestere, vær åben for at tage rejsen til dig, og dine værdier og din egen værdighed og din egen kærlighed er særlig vigtigt for nu og herfra at få den ud på alle på forskellige måder i livet, fordi det er der, du spreder den energi, som så kan gå ud og manifestere sig ude, sådan fra ring til ring, og så ud i 5 ringe, og så ud til 10 ringe, og så begynder det at sprede sig, og så kan din helhed bygges og erobres. Så det var en lille video her til en inspiration til, hvad tiden har brug for her, frem til næste nymåne.